I denne video kan I se, hvordan I sælger lodder for Støttelotteriet. I får jeres lodder af jeres salgsansvarlige, der også holder styr på, hvor mange lodder I får, og i hvilket område I sælger. Det er altid bedst at gå sammen med minimum 1 kammerat. I bestemmer selv, hvor I vil sælge lodderne. Det kan være i jeres lokale storcenter, på gågaden eller i det kvarter, I bor. Når I skal ud og sælge lodder, er det en god idé at fortælle køberne, hvad I samler ind til. Fortæl, at de både støtter jeres lokale klub eller klasse, og at de samtidig støtter Kræftens Bekæmpelse. Det kan også være en god idé at fortælle om præmierne i lotteriet. Når der er en, der gerne vil købe et lod, kan I hjælpe dem med, hvordan de skal gøre. Man kan ikke købe lodderne med kontanter. I stedet skal køberen finde sin mobiltelefon frem og åbne kameraet. Så scanner køberen den QR-kode, der er på forsiden af lodpakken, og klikker på linket, der kommer frem. Køberen bliver ført over i MobilePay og godkender betalingen. Nu er loddet betalt, og køberen får sit lod. Det er altid godt at sige tak, god dag og pænt farvel. Det er heldigvis nemt og enkelt at sælge et lod, men det kan være en god idé at tage en salgsguide med rundt, når I sælger. Den kan I også vise til køberne. I får salgsguiden fra jeres salgsansvarlige. Har I spørgsmål, er I velkomne til at ringe til os. God fornøjelse. Og tak for, at I har valgt at sælge Støttelotteriet. Jeres indsats gør en stor forskel.